DF-citater. Hej og velkommen til DF-citater, programmet hvor jeg, Pia Kjærsgaard, præsenterer og citerer de af vores citater, vi holder allermest af. Undskyld. Kom ind. Hej Anders. Hej Pia. Halløj i skuret, Anders. Er du virkelig så glad for at se mig? Nej, det er bare Søren Pind. Han er i lommen på mig. Undskyld, Anders. Hvad laver du, Pia? Det sædvanlige, Anders. Jeg skider på menneskerettighederne. Jamen Pia. Det er da Mogens Kammer, der kommer ud der. Han ligner jo lort. Her, skynd dig, her er kvalitetsreformen. Den skal alligevel bruges til at tørre folk i røven med. Tak, Anders. Så får du min underskrift til en ny ulovlig krig. Tak, Pia. Vi ses. Farvel. Farvel. Og nu, mine damer og herrer, vil jeg citere mig selv. Store bydele i København og andre danske byer er befolket af mennesker på et lavere civilisationstrin. De har medbragt primitive og grusomme skikke, såsom æresdrab, tvangsægteskaber, halalslagtning og blodhævn. Disse mennesker, der civilisatorisk, kulturelt og åndeligt befinder sig i år 1005, er søgt til Danmark, der for århundreder siden har lagt middelalderen bag sig. Og her, mine kære ariske og blonde venner, til forskel for disse barbarer, til forskel for disse åndelige amøber, vil jeg her vise et eksempel på en ekstremt høj udviklet intelligens. Et eksempel på en mand, der har nået en kulturel højde på niveau med min dårlige smag. For denne mand var renæssancen ikke blot noget, der skete for alle andre. Nej, han er renæssancen og højdepunktet af menneskets civilisationspotentiale. Mine damer og herrer, den civilisatoriske højt udviklet Morten Messerschmidt! Deutschland, Deutschland, über alles, über alles, in der Welt, hey! Ja, ned med muslimerne, ned med muslimerne, ned med de sorte oliven, ned med kranke og spidskongen og krydderier, ned med det der alligevel er ned med nød og ned med tørklæder og må de forkølede sig i deres egen sø.